Valg er udemokratisk. His passport. A forgery. Invest money. The Ewoks were Wookiees, and Chewbacca. Se alle sammen, det er Buster og Babs. Hør, hvor er Madonna? Vi sagde ikke Madonna. Vi sagde Fjordonna. Goddag. Why don't you try? Paul, honey. Ved du, hvad det er? Med noget musik, som vi plejer, fordi der døde jeg. Tak for i dag, og på gensyn i næste gang, der er... Og jeg vil hellere se Ultraman og de 8 brødre. Det ved vi, men nu skal vi se musik. Sådan skal det være, det kan det være. Prøv en gang igen, kom du ind med. Flot, vild natur. Thyboer protesterede i dag på ny mod kæmpe vindmøller i Østerild. Anne-Marie Sommer har ventet i 17 år, derfor skal hun til koncert klokken 2. Og næsten 2 timer senere gav den øverste del af tårnet efter at styrte til jorden. Sammenstyrtningen har givet problemer for tv, radio og telekommunikation i hele området. Der er dog ingen, der er kommet noget til. Bedste. Jamen, det er lidt svært at sige, hvad det man synes om det går. Det er en forkert udvikling, det går, ikke også? Hvor vi får linje 2. Det var for en lige røv, hvis du ikke flytter der. Går. Har du set en flot hestfigur? Hvem må det kan være? Ligner en Oldenborger. Ja, det skulle da helt, jeg tænker på, det er figuren. Nå, det er sikkert ham der Urban Olsen. Det her der sognerådsformand herovre. Nej, han har sådan en flot hat på. Så er det snart Absalom. Nej, det kan ikke passe, for han har en måge til navn på hovedet. Det har jeg set på billederne. Ja.